Har du lyst til venskaber og sammenhold? Har du lyst til at have det sjovt og få sved på panden? Er du mellem 8 og 15 år, og vil du gerne tabe dig? Så skal du starte til Jump for Fun. Jump for Fun er træning for dig, der vejer for meget og har brug for en tryg opstart sammen med nogen, der ligner dig. I Jump for Fun laver vi motion 2 gange om ugen. Det handler om at have det sjovt og bruge sin krop. Alle instruktørerne er søde og synes, det er sjovt at lave motion sammen med børn og unge. Sammen styrker I kroppens kondition, styrke, smidighed og motorik. Og du vil hurtigt kunne mærke en forskel. Da vi startede, skulle vi løbe frem og tilbage i hallen. Og det kunne, jeg kunne bare mærke, at til 3. runde, så var jeg flad. Nu kan jeg løbe 10, uden at blive træt. Jeg kan mærke stor forskel. Før i tiden, der for eksempel bare idrætsgymnastik i skolen, det var, ja, det gider jeg ikke. Må jeg ondt i maven, jeg ondt i store tåen, jeg har. Efter hun har startet på Jump for Fun, jamen der er glæden kommet tilbage ved at røre sig. I Jump for Fun handler det ikke bare om kroppen. Det er nemlig også vigtigt, at man styrker troen på sig selv. I Jump for Fun er alle vindere. Mange af de børn, du vil møde på holdene, har fortalt os, at de har fået det bedre i skolen, efter at de har startet til Jump for Fun. Det er bedre for en selv, og man bliver ikke særlig meget ked af den, hvis man bliver mobbet eller sådan noget i skolen. Som jeg engang har blevet helt vildt meget, men da jeg gik her, så føler jeg som om, at jeg bliver meget, meget tyndere. Og så de holder også meget mere op med at drille mig i skolen. Men jeg tror nok, det er fordi, at de kan mærke, at jeg tror selv, at jeg er tynd, så tror de også, at jeg bliver tyndere og tyndere. Hver anden måned inviterer vi dig og din familie til en fællestræning, hvor I kan møde dem fra de andre Jump for Fun-hold. Til fællestræningen kan du prøve forskellige idrætsgrene. Vi laver for eksempel judo, boldleje, leger med hoppesko, tager i svømmehallen, laver crossfit i skoven, løber motionsløb og meget, meget mere. Vi holder også madmøder, hvor vi lærer om sund mad. Vi laver mad sammen, og dine forældre kan få idéer til at lave en madplan, som passer til jeres familie. Så har vi fået et godt tilbud om Tina, som hun er sådan kostvejleder, ja. Ting, og hun kan komme hjem helt gratis og vejlede os, hvad vi skal købe ind med. Jeg kan svare på næsten alt. Jeg er sådan en, der er her, det er alle vegne, og jeg har en føler med over det hele. Så man ringer bare, hvis man har nogle spørgsmål. Er du blevet nysgerrig på, om Jump for Fun er noget for dig? Så tag vores follow eller gå ind på Facebook og like os. Så får du mere at vide om, hvad vi laver. Hvis man er som doven og er en lille, så meld sig til. Det bliver meget sjovere. Hvis du allerede nu ved, at Jump for Fun er det rigtige for dig, så ring eller sms til instruktøren for det hold, der er tættest på, hvor du bor. Så kan I aftale en prøvetime. Telefonnummerne står både i folderen og på internettet. Vi ses!